Allerførst så kan man jo egentlig blive lidt overrasket over, at det er teglsten, man bruger i Ås Kloster. Der er jo natursten nok i Halland, så man kunne have bygget den af andet materiale, men munkene kommer fra Sorø, og der er de vant til, at det skal bygges i tegl, så det vælger man. Vi kan lige starte med sådan en oversigt. Det er jo en af de der laser- eller lidar-opmålinger, som Christa snakkede om til at begynde med. Her på det lyseste, der har vi jo så klosteret liggende. Vi kan se, at al skov, alle træer er fjernet, og bygningerne er klemt flade. Så kan vi se andre. Det her sjove herovre, det er golfbanen, der ser sådan ud. Her har vi karpedammene, og vi kan så se klostermuren, den løber her i vest og nord, den her vej. Vi kan se kanalerne her mod øst og mod vest, som har løbet ud til Visken, som vi har herovre. Men det vi egentlig skal koncentrere os om, det er den knold, der ligger herude ved landevejen. Det er teglovnen. Den er jo for mange år siden registreret af Rigsantikvarieembedet som en fornemning og skulle være beskyttet som sådan. Og nu ved jeg ikke, hvad skal vi sige, hvordan lovgivningen er her i Sverige, men jeg synes jo godt, at man kunne ønske, at der blev ryddet lidt mere op på stedet her, og egentlig få fjernet de store træer, fordi rødderne fra træerne er sådan set ødelæggende for den teglovn, der ligger nedenunder, hvor vi vil have nogle ildskørende mure, hvor trærødderne vil gøre stor skade. Men den ligger altså og sådan set kendt gennem lang tid. Vi kan se, hvordan sådan en teglovn kan se ud. Det er fra klosteret Vissing i Midtjylland. Her er udgravningsplanen, og så en model, vi har lavet af sådan en teglovn. Egentlig så er det bare sådan en firkantet kasse, som er gravet ind i en skrænt. Og hvis man nu ikke har en skrænt, så har vi andre eksempler på, så kunne man bruge en bronzealders høj i stedet for at grave den ind i. Det betyder så, at de tre af siderne, de er så støttet af jordmasserne. Så er det sådan set kun frontsiden her, der står altså frit, og her kan vi se, så i Vissing, der er det så lavet stræbepiller her på frontmuren for at støtte det. Så har vi så 4 ildføringsåbninger her i Vissing-ovnen, og som man kan se på grundplanen, så er der i bundfladen markeret sådan nogle forløb helt. Der skal vi have nogle fyrkanaler til at etableres, fordi de laves i og med, at man stabler de tørrede lersten op. Så er det vigtigt, at de ikke står kompakt derinde. Det skal jo sådan, at der kan komme ild og varme til mest muligt. Så det er sådan set en kunst at få stablet ovnen rigtigt med de der sten, og så laver man sådan nogle fyrkanaler ind igennem, ikke? Så vi skal jo have ilden godt ind og varmen godt ind, sådan at man får det fordelt bedst muligt. Selvfølgelig kan det ikke undgås og så er der nogen spekulerer på, har den så været overdækket? Nej, det er en stor skorsten. Når der bare kommer ild nok, så skal det nok fungere. Men det jeg jo lige var inde på, det var altså, at det kan være svært at få den brændt lige meget, sådan alt for lige meget, så de skal så sorteres efterfølgende. Men så brænder man så ind til, altså, at de begynder at bløde, og så kan altså den mand, der forestår teglbrændingen, så egentlig se på farven, nu har de fået nok, og så slukker man, og så køler det ned. Og
det er sådan set vigtigt, at man ikke får fyret for voldsomt, fordi så sintrer de, som man siger, eller de smelter sammen, som vi ser her på nogle sten fra Frederik, som ligger ved et par kilometer øst for Ås Kloster, hvor der formentlig også har været en teglovn. Og man kunne måske godt forestille sig, at der sagtens skulle have været brug for mere end en ovn for at skaffe teglsten nok til byggeriet. Men vi skal se på produkterne. Og de kan sådan set alle sammen være inden for, nej, der er en, der falder udenfor, men ellers andre er inden for normal munkestenens størrelse. Dem her er skrevet op derovre, altså 8 cm tyk, 12-13 cm bred, og så cirka 28 cm lang. Det kan godt variere betydeligt med længden, og det kan selvfølgelig også variere lidt på bredden og tykkelsen, men det er sådan noget cirka det ligger. Og jeg tror rigtig mange af dem er lavet på den måde, at man starter med at lave sådan en normal mursten, og så skærer vi formstenene til efterfølgende. Som den her, hvor man altså har lavet sådan en rundstav på hjørnet med 2 indsnit her. Så kan I se, skal måske lige sige, at denne form, den har en meget lang brugsperiode gennem middelalderen. Men I kan se, at den her, den er sort glaseret her på den her del, og sådan frem til cirka midten. Altså, og det har oprindeligt været en fed sort glasur. Med den sorte glasur, så er den næppe ældre end midten af 1200-tallet. Vi kan se, hvordan den kan have været anvendt her i Dominikanernes Klosterkirke i Viborg. Det er den rundstav, der kommer her på hjørnet og kommer rundt, og så har vi vel den herovre igen, den vej rundt. Det er altså bare sådan en rundstav lige på hjørnet, og I kan se her i Viborg, at sådan rimelig systematisk, så har hver anden været glaseret, og hver anden sten har været uden glasur. Så vi har altså, nu er det jo lidt nedslidt det her, men oprindeligt har der været meget stærk koloristisk virkning mellem det røde og så det knaldsorte. Der er en anden rundstav, vi har her, den springer mere frem. Den vil jeg kalde en trekvartstav, den vender vi tilbage til. Men vi skal lige se mere om anvendelsen af den her sten. Her er vi i Slesvig, nonneklosteret i Slesvig, hvor man bruger det omkring en portal, og der er vi så fremme i første halvdel af 1400-tallet. Det her lige for at vise oplægningen. Der er sådan en lille finesse her, hvor man kan se, at det ene indsnit går vinkelret ind på, og den anden går skråt ind. Så ved at man jo vender dem skiftevis den ene vej og den anden vej for at få forband, så har vi så ligesom en, hvad skal vi kalde det, en flæsekant ned her. Det er sådan et sengotisk fænomen. Jeg vil tro, at den egentlig vil være i brug frem til midten af 1400-tallet. Til gengæld så er det med glasur noget, der egentlig slutter ret tidligt i 1400-tallet. Den har altså en forholdsvis lang funktionsperiode i middelalderen. Så har vi en sten som den her, det er trekvart staven. Den har altså en trekvart rundstav, og så har vi sådan en nakke her, som bruges til at mure den fast i bygningen. Der er altså ikke mål på, så den skal I jo forestille, den skal skæres ud af normalstenen. Den er fundet i en helt lille eksemplar. Her er vist, hvordan den er lagt op i Gråbrødre Kloster i Slesvig. Man skal sådan forestille sig, at vi har dels nogle skifter
hvor stenen er trukket op med fuld linje, og så næste skifte, der er de så stiplet. Det vil sige, at den her, den bliver så drejet en gang, og stenen herude bliver også drejet. Det skal sådan, det har jo krævet lidt af muren der at forstå og få det lavet. Men så får man altså en portal ud som den her. Den er ikke specielt godt dateret, men altså midten af 1200-tallet. Og her kan vi se den i Viborg Dominikanerkirke i Nordportalen. Vi havde den også i Vestportalen. Her sidder den så altså i Nordportalen. Den forløber rundt her, og vi kan se altså, at vi også her oprindeligt har haft en veksling mellem de sortglaserede og de uglaserede. Det er altså sådan en mulighed, man kan lave med det. Ellers er det jo faktisk en forholdsvis enkel portal, men ved at man bruger de glaserede sten, så får man jo en meget fin portal ud af det. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det tidligere, men altså med Dominikanerkirkens vestparti i Viborg, der er vi henne i anden halvdel af 1200-tallet, nærmer os 1300, men altså måske en 12-80 stykker. De kan også bruges andre steder, for eksempel her i Løgum, for at få Cistercienserkloster med. Det er vinduerne ind til kapitelsalen i Løgum, der kan vi jo se, den er anvendt her rundt. Og der findes den jo også både glaseret og uglaseret. Det er sådan lidt anden måde, men det er altså samme sten, som kan anvendes der. Løgum, det er med kapitelsalen, der er vi nok lige efter midten af 1200-tallet, måske 1260-1270. Så har vi en sten som den her. Vi kan først se, den har også sådan en aftryk af en pote. Det må være en stor hund, tror jeg, der har trampet på den her. Og det er jo lidt sjovt. Der er så mange af de middelalderlige sten, der faktisk har aftryk af dyrepoter eller dyrefødder. Men det må hænge sammen med, at lige efter man har lavet murstenene, mens de stadigvæk er meget bløde, så må de altså ligge ude på jorden, eller måske på nogle brædder nede på jorden, hvor så forskellige dyr tramper henover. Senere, så når de ligesom er blevet mere hårde, så har man jo garanteret puttet dem ind i en tørrelade for at hindre, at det skulle regne på dem, og så de dermed skulle blive bløde igen. Vi kan se, her er jo en smuk formsten. Det er en klar højgotisk form. Vi har en trekløver her, 2 rundstaver, og så har vi sådan en spidsoval her i midten. Og vi kan se, at symmetriaksen, den ligger jo sådan her. Den ligger 45 grader på stenen. Og det er fordi, at den jo altså kan bruges både lagt den her vej og lagt ned den her vej. Det er jo en forudsætning for, at man kan få lavet ordentligt forbandt. Vi kan se nogle forskellige. Her er vi i Slesvig Domkirke. Det er forbindelse med det, der hedder Svalen. Det er sådan en processionsgang, man har på nordsiden af Slesvig Domkirke. Her ser vi den jo anbragt. Og den her portal kunne man jo også have lavet i Ås, fordi den her skråt afskårende, den kender vi også. Vi kender det med en knaldsort glasur på, en meget flot blank glasur. Med forbindelse med Svalen i Slesvig har vi altså også den der vekselvirkning mellem den røde uglaserede og så den der meget blanke sorte glasur. Svalen i Slesvig er jo fra midten af 1300-tallet mere. Ja, det er lidt svært at få den bedre dateret, men sådan noget. Godt, så vil vi gå til Klosterkirken i Horsens. Det er Franciskanerkirken. Den er stærkt restaureret, men korpartiet her,
er rimelig velbevaret, højgotisk, midten af 1300-tallet. Og vi skal om på nordsiden og se et vindue som det her. Og hvis vi tager leddene, så har vi først her en rundstav på hjørnet af murstenen. Det var det første eksempel, vi så. Så det næste led, det er så trekløverformen, hvor den midterste er spidsoval. Den havde vi altså også i Ås. Så de her former har vi i Ås. Så kan vi se, det er sådan en opdelt vindue med stavværk. Til stavværket bruges der 2 forskellige slags sten. Vi har dem her, der danner lodposterne, og så har vi dem her over i vinduets vanger. Og der vil vi se, om vi har sådan en i Ås. Vi har sådan nogle fragmenter her, og når man lige har fået fornemmelsen af det, er det egentlig meget nemmere at kende, fordi der er det her markante fals. Vi kalder det glasfalsen. Og man kan se, at den her har så en rundstav der på hjørnet, eller i enden, og det har den nok også haft en anden. Sådan har stavværkstenene set ud, givetvis. Og det er altså dem, der danner lodposterne ind midt i vinduet. Så skulle vi have dem ude i siderne, ude ved vangerne. Og det er jeg overbevist om, at de her 2 fragmenter, det er de sten, der er siddet i vangerne. Vi har, og så vender det her så ind mod vinduets egentlige, eller murværket ude omkring vinduet. Vi har så rundstav her, sådan en skrå fas, og så nedad, og så hernede vil vi givetvis have falsen. I kan se, der er en forskel i vinklingen her og vinklen herover. Det er lidt ærgerligt, fordi det opdagede jeg først i går, lige før jeg skulle rejse, fordi ellers så skulle jeg lige have tegnet det sammen, så den her skal vendes og flyttes herned, så får vi en fals ud her, og det betyder jo, at vi får en lidt stejlere vinkel hernede. Så det er sådan set begge ender af stenen i vangen, vi har med glasfald. Så vi vil faktisk kunne rekonstruere, hvordan den oprindelige sten har set ud. Det kan vi jo bare gå hjem og gøre. Godt. Det vil sige, at vi har så altså egentlig de ting, der skal til sådan et stavværksvindue. Og vi kan lige sådan gøre færdigt, hvordan sådan et vindue egentlig så i øvrigt er opbygget. I kan se herovre, der er altså nogle jernstænger, der ligger vandret. På dansk kalder vi dem vindjern. De er muret ind, mens man bygger stavværket op. Og de skal være med til at holde vinduesruderne på plads. Ruderne består jo af nogle paneler, som er sammensat af små rumpeformede glasstykker, som er samlet ved hjælp af nogle blylister. Og så får man altså sådan et panel, sådan nærmest kvadratisk panel, som man så monterer, som dels støtter op i glaslisten, og de sættes ind fra ydersiden, sådan at falsen vender altså ud mod ydersiden, og så monteres de på vindjern. Så det er altså en hel række paneler, der bliver sat op der. Ja, i hvert fald da udgravningen var i gang, var jeg overbevist om, at der i forbindelse med kirkemuren var en stræbepille. Og jeg er stadigvæk sådan lidt hooked på det der med stræbepille. Jeg tror, det her billede er noget i den retning, vi skal forestille os, at kirken i Ås har set ud, i hvert fald på et tidspunkt.
en gotisk kirkevæg med stræbepiller, med store gotiske vinduer med stavværk i, utvivlsomt fra perioden her midt i 1300-tallet. Det er altså helt anderledes end Sorø og for øvrigt de andre danske cistercienserklostre, som er betydeligt ældre. Om det er hele kirken og bare en del af kirken, der har haft det udseende, det kan vi jo slet ikke vide noget om, og vi ved jo heller ikke rigtigt, hvordan formen på kirken har været, altså grundplanen. Men en del af kirken, tror jeg, har haft lidt udseende som det her, men det her er jo en fattig franciskanerkirke, det andet var en rig cistercienserkirke, så der har været lidt mere pynt på kirken i Ås. Nå, det kommer vi lige til. Det er lige omkring Gråbrødreklosteret i Svendborg inden. Kirken er jo revet ned for længst, men det, der gør den lidt interessant, det er, at vi ved, at den blev indviet i 1361. Så her har vi endelig noget sikkert, vi kan holde det op på. Alt det andet med midten af 1300-tallet, det er sådan lidt fornemmelse, og det er egentlig meget baseret på kirken her i Svendborg. Det har været en meget pyntelig kirke. Man rev den ned i 1828, og man var godt klar over, at det var en meget værdifuld og fin kirke, så den blev omhyggeligt målt op, inden man rev den ned. Den havde en meget fin sydportal, den er desværre ikke målt op, men vestportalen har vi, og mange andre detaljer har vi. Vi husker lige den her trekløverformede sten. Her har vi en samling af formsten fra udgravningen af klosteret i Svendborg. Det her, det er ribbesten. Hernede har vi noget vinduesstavværk, og vi kan se, at vi har en elegant eksempel her, og så en mere, hvad skal vi sige, tung form her. Det tyder på, at vi jo har mere end en fase i vores udgravning. Men hvis vi går over og ser på de andre her, den der, den kender vi jo fra Ås. Den her kender vi fra Ås. Den her er meget tæt på trekløverformen. Den tror jeg har været anvendt til sydportalen, men der har vi bare ikke nogen gode tegninger fra. Der er sådan lige en nederskitse. Den her, som måske er lidt mere udspekuleret, det er jeg ikke sikker på, at vi har i Ås, men nogle af fragmenterne kunne måske være. Den er brugt i vestportalen, og der har jeg lige et par billeder fra vestportalen, fordi det er egentlig sådan noget praktisk arkitektur, men en meget dyb perspektivisk portal, og her har han tegnet den i en grundplan og tegnet den ud her. Og vi fandt så egentlig ud af, at den er konstrueret bare ud fra en enkelt formsten, men altså lagt op på den her måde, så får vi den fine perspektiviske form. Men lad os komme tilbage til Ås og noget af det pyntlige Ås. Der er to glaserede formsten, som hænger sammen i et bestemt profil. Her ser vi en sådan skråt, hvor vi kan se, der er en meget tyk glasur på forsiden, og her ses de i profil, og der kan man tydeligt se, de jo hænger sammen. Det er samme forløb, vi har ned over her. Så går den rundt, og den er, så vidt jeg husker, også glaseret her på undersiden. På dansk kalder man det en vandnæseprofil. Jeg ved desværre ikke, hvad det kan hedde på svensk. Droppnäsa går bra. Hvad siger du? Droppnäsa. Droppnäsa. Ja, okay. Navnet hænger sammen med, at hvis vi har noget vand, der løber ned ad muren, som jo ligger her, så løber det herud, den her vej ud, og så her kan vandet jo ikke løbe op igen, men så drypper det ned her uden for murflugten, som vi så har hernede.
vi se en anvendelse i Sankt Petri Kirke i Malmø. Det er nok ikke praktiske hensyn, at man laver det. Det er nok mere dekorativt. Men den forløber altså som et vandret bånd, på fransk vil kalde cordon gesims. Så knækker den rundt om portalen her, og den løber i øvrigt også uden om stræbepillerne. Og det er altså ikke dannet af to skifter, stort set identisk med det, vi kender fra stenene fra Aars. Nu er det 100 år siden, nogen har beskæftiget sig seriøst med Sankt Petri i Malmø, men altså altså man plejer at sige, at den er fra begyndelsen af 1300-tallet. Det er noget, som man ikke godt kunne ønske, nogen tog op og kiggede på den igen. Men altså, formentlig er vi i 1300-tallet med det. Og så er der en sten her, den falder uden for normalstenen. Nogle fragmenter placeret, og det der er væsentligt, det er, at vi har sådan nogle konkave cirkelslag forskellige steder. Og den her, der er vi jo heldige, at vi har flere, så den kan tegnes ud. Og så bemærker vi, at der egentlig er nogle linjer herinde, som følger. Og hvis vi så tegner det ud, så får vi jo en sten som den her, og sætter vi det sammen, så er det sådan set egentlig det negative mellemrum mellem stenene, der gør sig bemærket med sådan en firepas eller firekløver. Og det her har altså været glaseret, og mellemrummen her har formentlig været pudset og stået gråt eller kalket hvidt. Det er jo sådan en frise, som i forskellige variationer er fremme mange steder. Her har vi Dominikanerkirken i Aarhus, hvor vi har frisen siddende heroppe. Altså, det er jo den typiske gesimsfrise, altså vi har frisen her, og så kommer selve gesimsen ovenover. Aarhus Dominikanerkirke er jo sådan lidt upræcis som så mange andre, men midten af 1300-tallet. Og ja, der er meget af det her i Aarhus, der altså kører hen mod midten af 1300-tallet. Vi har den også i Malmø, Sankt Petri, en fantastisk kirke igen. Der har vi to varianter. Vi har den her nede på korkapellerne, der er den uglaseret, og der er sådan set, det kan I ikke se, men altså nogle yderligere dekorationer i. Og så har vi den her oppe på højkirken, hvor den så måske er lidt mere elaboreret, hvor kløverformen kommer lidt tydeligere frem. I sidste version, der har vi den i Sankt Søren i Gammelry i Midtjylland. Vi har den heroppe. Det er også den der mere kløverbladsformede udformning, vi har den. Når jeg tager den frem her, så er det i og for sig fordi, at Sankt Søren i Ry ligger få kilometer fra cistercienserklosteret i Øm, og det var cistercienserne i Øm, der ejede kirken i Gammelry. Det er helt sikkert dem, der står bag ved udbygningen af kirken der. Og i Øm Kloster, som jeg altså revet totalt ned, der har vi fundet formsten af nøjagtigt den her form. Så vi kender altså, selvom den er lidt forandret, så kender vi altså kløverbladsfrisen også i cistercienser-regi i det midtjyske. Ja. Så er der sådan en sten, som jeg egentlig længe har spekuleret over. Det var en af de første, Christer sendte billedet til mig af. Og
Den har jeg spekuleret meget over, jeg er stadigvæk lidt i tvivl. Men en mulighed var, at den har indgået i sådan en vælpille, som her i Horsens. Den er jo ikke fuldstændig magen til, men man kunne jo vel godt forestille sig, at den kunne have indgået i sådan en vælpille i en højgotisk bygning. Vælpillen er den her størrelse, og den er vel en 20 cm bred, har ingen praktisk funktion. Det er ren pynt, men det opdeler væggen, og så giver den sådan ligesom en fornuftig start for vælvene. Så er der et kapitel her, og så kommer vælveribberne ovenfor. Og det var en mulighed, og altså Horsens, der er vi jo igen midten af 1300-tallet. Har ett spørgsmål. Saknar den skaft? Og for noget? Skaft. Har den haft et skaft uppåt? Den her, nej, den er glat på den der side. Så den kræver jo en sten, som har en nakke, som kan indmures. Altså hver anden skifte skal gå ind i muren. Det her, det er så den, der bare, altså, som sidder hver anden, og for så vidt jo i hvert fald ingen bærende funktion har, man bare fylder ud. Men den anden, den kan være meget svær, hvis ikke den er velbevaret og identificere. Jag har ett spørgsmål också. Ja. Kort, den här näsan, Ja, ja, kan man inte datera stenen med hjälp av den? Jag har för mig att jag har läst det. den der. Ja. Jamen, du skal finde noget, der ligner. Og det her, det er det nærmeste, jeg kan komme, der ligner. Det eneste, man kan sige om den der, det er, at vi vil ikke have den i romansk tid. Den vil ikke gå ind i de pilleformer, vi har i Sorø. Vi skal altså op, efter min mening, på den anden side over 1300, før man vil have sådan en næse der. Ja. Af ribbesten til hvælv, der har vi ingen fra kirken i Ås, i hvert fald ikke jeg har set. Men vi har sådan en ribbesten som den her med kløverform. Den er som jeg husker den, ret lille. Den kan sagtens skæres ud af sådan en normal sten. Og jeg tror, at den må stamme fra en mere beskeden hvælv, end man har i kirken. Altså, det kunne være her viser altså fra kapitelsalen i Løgum, eller her er det korsgangen i Ribe. Der er ingen af dem, der er fuldstændig identisk med den, men altså, der er mange variationer i Ribe, så den vil også være meget vanskelig at datere den fra Aarhus. Men det viser sådan, egentlig bare vel det første bevis, vi har på, at der har været hvælvede rum i klosteret. Ikke at vi har tvivlet på det, men altså det er rart at have det. Så er det er så lige et andet emne, men altså, hvis vi vender tilbage til tegloven, så har Christian Lovén fundet nogle brokker af kalksten ved tegloven. Og det kunne jo tyde på, at enten har man brændt kalken i tegloven, eller der kunne på samme sted have været 2 ovne. En til at brænde tegl i, og en til at brænde kalk i. Men det kom til ikke til, at han spurgte mig om, hvor sådan noget kalk kom fra, fordi der jo ikke er kalksten i Halland. Og det har vi jo sådan set meget af i det nuværende Danmark. Et oplagt sted, det kunne være, at det er hentet Djursland, Bredstrup, Klint, lige nord for Grenaa, området
var ejet af Øm Kloster, altså Cistercienserklosteret i Øm, som ellers ligger inde i Midtjylland, men de havde altså nogle ejendomme ude på Djursland, og blandt andet har de altså herned til stranden ved Bredstrup. Det er en ganske lav klint. Hvis vi kommer længere nordpå, så er der højere klinter, og der kan man bryde god kalksten til bygninger. Der er nogle kirker der i området, som er meget fine, fordi det er en meget glimrende kalksten. Den her, på det her sted er den ikke velegnet til bygninger. Det er raslet ned, som I kan se. Men til gengæld, så er det jo fuldt brugbart at brænde, når man skal have lavet mørtel, og det skal bruges meget mørtel. Og det er jo dejligt, ikke? Altså, de her rullesten, ikke strandrullede sten, de ligger jo bare og venter på, at man sætter en pram ind til stranden, smider det over på prammen, sejler ud til et skib, som ligger udenfor, og så kan man jo komme vidt omkring med det. Man har altså påvist, at det er brugt i Øm Kloster, hvor man kan se, at der fik man altså så rigeligt med sten ned, så der er noget, man ikke har brændt. Og man kan se, at det er strandrullede sten, og man kan se, at der har været boremuslinger, som har siddet og lavet huller i de der strandrullede sten. Og hvis vi finder nogle strandrullede sten, hvis vi får rodet nok deroppe ved Tejloven, så kunne det jo være, at man kunne koble nemmere. Men ellers så er det jo altså bare at sejle tværs over. Det er jo der færgen Grenaa Varberg næsten sejlede i vore dage, så det har altså været ganske nemt. Og vi ved altså, i senmiddelalderen, der bruger Øm Kloster stadigvæk det her, samler det op og distribuerer det, sælger det altså til folk, der mangler kalk til mørtel. Ja.